Aktivitetskufferten er et projekt, som er finansieret af Helsedirektoratet, som jeg var projektleder for gennem Udviklingscentret i Rogaland. Det var et projekt, som skulle prøve at støtte aktiv omsorg. Altså, hvordan kan man jobbe mere aktivt med aktiv omsorg og få lidt sådan nytænkning ind på sygehjem. At det ikke trænger bare at være bingo og trækspil eller vaffelstikking, men at der kan foregå mye andet. Så de har da lagt en idébank, som alle kan gå ind og blive inspireret fra, udviklingscenter.no. Og der i den idébanken ligger så aktivitetskufferten. En del af de 18 forskellige aktiviteter, som jeg lagde der, er forskellige typer kort, som man kan laste ned og printe ud, og så selv laminere. Så alt er gratis og let tilgængeligt for alle, som måtte gå ind og ville læse om det. Så man har prøvet at gøre det så varieret vi kan. Vitser, filosofi, det at komme sig ud med en hakkeløjpe. Der er sådan et specielt spil, der hedder Krolf, som er en mix af krokket og golf, hvor man spiller golf med krokketkøller ned i nogle hul, man lager i græsplænen. Så alle de forskellige aktiviteter er så beskrevet og tilgængelige på den her netside. Udover de tingene, som er i almindelige A4-papir, så blev det så også lavet en app. For vi har brugt netbræt, og jeg har set, at der er utrolig mange muligheder med at bruge netbræt. Og det er som, at de gamle de forstår bedre, og det er at trykke ret der, hvor det er, frem for at bruge tastatur og mus, som på en vanlig datamaskine. Så det at bruge det netbrættet har været utrolig spændende. Så der er en egen app, som man kan laste ned gratis fra Google Play, hvis man har en sådan Android-maskine. Så har jeg set også de ansatte, at det på en måde virker motiverende for at holde på med andre ting. Sjove klip, man kan finde på YouTube. Man kan gå ind på Google Maps og se, hvordan ser det ud i min gamle barndomsgade, eller Skype med sit barnebarn i Australien. Så der er utrolig masse, man kan gøre.